Michael Krøger, på søndag der møder vi Fredericia på udebane. Hvad bliver det for en kamp? Det bliver forhåbentlig en kamp, der kommer til at minde om de tre, vi lige har spillet. Hvor vi kommer til at dominere. Ikke nødvendigvis med possession af bolden, men på chancer og på mål. Hvad er ligesom opskriften på en sejr mod Fredericia? Det vil jeg ikke sige. jeg kan godt sige lidt. Altså, det, især i første division er det utrolig vigtigt, at man griber hver kamp anden for sig. Der er større forskel på holdene i første division, end der er så mange andre steder. Fredericia har deres styrker og svagheder, og dem reagerer vi selvfølgelig også lidt på. Vi har scoret et hav af mål på dødbolde her på det seneste. Hvordan kan det være, at det lige pludselig er begyndt at gå så godt på dødbolde? En kombination af flere ting. Vi har øget træningsmængden i dødboldene. Og når det første mål kommer i dødbold, eller på en dødbold, en standardsituation, så øges troen for spillerne, og så kommer der tit flere. Og det må vi sige med 8 mål i 3 kampe, at der er kommet her. Vi har så fået 12 mål i de seneste 3 kampe. Får vi også 4 mål mod Fredericia her på søndag? Ja, altså, vi vil gøre alt, hvad vi kan for at se, om vi kan score 4 mål igen. Det giver en fantastisk gejst og glæde i en spillertruppe, at man ved, at man kan score mål. Og det forsøger vi i hvert fald. Og hvem scorer så de 4 mål mod Fredericia her? Jeg tror, at Baba, han scorer alle 4. Det er et godt spiltips til jer dem. Vi siger tak, ja. Tak til dig, Michael.